Ja, jeg hedder René, og jeg er den danske discgolfgut. Så er vi simpelthen kommet til Svindinge, hvor jeg vil lave sådan en lille præ-DM amateur playthrough. Ja, jeg prøver et nyt wireless setup i dag, så i hvert fald på nogle af hullerne, lige så snart vi kommer ud på engen ude bagved, så skifter vi til den anden mikrofon igen, fordi det blæser en lille smule udenfor i dag. Vi står her på hul 1, det er 95 meter. Kurven står nede for enden hernede til højre. Man kan måske lige nøjagtigt se den på videoen, måske ikke. Alle kurvene er gule, det er sådan nogle Prodiscus standard, de minder lidt om discatcher-kurvene. Så ja, det man skal være lidt opmærksom på her, selvfølgelig, det er, der er en sti lige her til højre, hvor der kan komme nogen ræsende ud på cykel, men det lægger man mærke til, hvis det er. Der er ikke noget OB her, heller ikke nede i grøften her til venstre. Og der er forholdsvis åbent, når man kommer ned i nærheden af gåen dernede, men roughen inde til højre er sådan lidt. Det er nemt nok at finde disken igen herinde, men det er bare træls at ryge derind, så man vil helst holde sig ude på fairway selvfølgelig. Hey, jeg røg ikke i grøften. Ja, så er vi på hul nummer 2, og allerede her er vi lidt i karambolage med nogle lokale skolebørn, som er i gang med at lege gennemlejehop. Hullet er 74 meter ifølge U-disk. Alle hullerne eller banen er oprettet i U-disk, og det er det, der hedder hvid layout, som i øvrigt er, ja, der er 2 tees på alle hullerne herude. Der er den hvide tee, hvor der er tee-modder og rigtige tee-skilte, og så er det de røde tees, som stadigvæk kun er markeret med en rød pæl herude. Men det er hvid tee, der bliver spillet fra til Svindinge Open, og det er alle divisioner, der spiller den samme tee. På det her hul er der 2 fairways. Hvis vi lige prøver at se, om vi kan se en gang her. På i højre side her, den mest oplagte. Man kan lige nøjagtigt ikke se gåen op. Man kan se den med det blotte øje, men på videoen er det nok lidt svært at se. Men der er en fairway, der går op her. Hvis man kan lave et forholdsvis straight kast op der, og fade ind godt til venstre derop, så er man sikker på en birdie der. Hvis man har en ret sikker, præcis forhånd, så er der en fairway over i venstre side herovre også. Men kurven står et godt stykke op, så man skal være sikker på at kunne komme et godt stykke frem også, uden at komme for tæt på roughen over i venstre side. På det her hul er der OB på stien, som er helt op bag ved kurven deroppe. Der er vist et godt stykke deroppe. Jeg mener, der er en 5-6-7 meter ud til OB'en ud, men det er bare, hvis man bliver lidt for entusiastisk og kommer lidt for langt, så er der altså en OB, man skal være opmærksom på der. Ja, det var et meget fint kast. Alt for lavt, alt for meget til at røre. Første par. Ja, så er vi på banens første par 4 hul, 148 meter ifølge tee-skiltet. U-disk burde også passe nogenlunde præcist. Man skal ned af fairwayen her. Det giver næsten sig selv. Og så vidt jeg lige kan huske, så er det noget med, at man skal helst så vidt som muligt ned til der, hvor man kan se de lyse bøge dernede. Og så står kurven et godt langt stykke ned til venstre dernede. Så sørg for at kaste så langt og præcist frem, som man overhovedet kan. Så må vi se, hvordan har man så jeg kan finde ud af. Og hvis der er nogen, der har lyst til at gætte på, hvad jeg har kaster den her gang, så er de fuldstændig ret. Ikke så godt. Der er godt nok en... Hvis vi lige drejer dig lidt her en gang. Der er en alternativ fairway her i venstre side, hvor man kan skyde en lille bitte smule genvej derned. Men den er risky, fordi man kan komme endnu mere lort derovre. Så jeg tror vi går efter et eller andet YOLO-kast ud til højre herude.
skal bare holde lidt bedre fast i den. Alt for kort. Det er en bane, der kan straffe en lidt, hvis ikke man lige får ramslinjen. Nu har jeg brugt 3 kast på et par 4 hul, og jeg er ikke engang sådan reelt kommet til hjørnet endnu. Hold op. Okay, den kom længere, end jeg lige regner med. Og stadigvæk lidt af luxikon herfra. Ikke at forsøge. Man vil jo nok lægge mærke til, at jeg ikke altid lægger en mini. Det skal man selvfølgelig huske at gøre til turneringer. Det er ikke nok bare at flippe disken. Det gælder ikke. Man skal enten lægge en mini eller spille bag den disk, man har lige gastet. Ja, så er vi på hul 4. 150 meter. Også et par 4 hul. Der er en mandatory her, som man lige nøjagtigt kan ane på videoen her. Det røde skilt. Det skal man højre om. Og så skal man ellers bare op. Lidt til venstre. Og så en lille bitte smule til højre igen, og så lidt lige ud. I gætter rigtigt. Lidt for lavt, men det ligger for en gang skyld på fairway. Ja, hul 5 er inde til venstre herinde, når man kommer et stykke ned. Så det skal man lige være opmærksom på. Der er ikke noget OB ellers ud over mandatoryen. Der er det hele taget meget lidt OB på de første huller herinde. Det er kun der på hul 2 for eksempel, der er OB på stien der bagved. Så indtil videre er det sådan i den forstand meget lidt. Temmelig meget wobble, lidt for meget næse op, og selvfølgelig lige et skip på en gren ind i lås. Ramte et hul. Jeg ramte ikke det hul, jeg sigtede efter. Jeg havnede også en lille bitte smule for langt til højre i forhold til, hvad jeg ønskede. Men jeg ramte et hul, og jeg kom godt derned af. Lang bogey putt. Ja, så er vi på hul 5. 83 meter, par 3. Jeg har sat kameraet lidt ude til venstre for Tine. Tine er herovre lige bag ved mig. Hullet går ned ad stien her. Og så på et stykke nede, måske man lige kan ane, der er et hul, hvor der er en relativt frisk bøg. Et stykke dernede af. Lige før den vil man gerne ind til højre, og så står kurven måske en 15 meter nede eller sådan noget. Man vil gerne holde en... Måske en lang Annie her eller andet, måske man med bekastende forhånd, som Lat 64 siger, turn the key. Ja, det var en meget flot linje, jeg fik den sendt afsted på. Helt forkert retning. Ja, hul 6, par 3, 57 meter. Det er banens korteste hul. Kurven står heroppe til højre, lige på kanten, altså lige langs med tegnet heroppe. Det var ellers lige til en thumbnail, det der. Hul 7, 98 meter. Fairwayen er lige. Og når man er kommet cirka 98 meter op, så står kurven lige noget, der ligner en meter eller halvanden til venstre for fairwayen. Så det gælder bare om at have sin straight disk på igen. Jeg har lidt issues med at få min disk til at flyve lidt, som jeg vil have dem i dag, men vi prøver at se, hvad der sker.
Det var faktisk et helt perfekt kast, som jeg gerne ville have haft det. Bare lidt for langt til venstre, så lige ind i et tegn. Godt ind i skoven. Jeg tænker, det er noget med at tage sin medicin og bare kaste ud på fairwayen, og så se at komme videre. Lige som jeg vil. Skulle vist bare være gået med en driver. Den blev lidt kortere, end jeg lige havde håbet på. Ja, så er vi på hul 8. 122 meter. Par 3. Kurven står ned langs med træhegnet her. Man kan måske lige nøjagtigt ane den ude i lyset derude. Jeg ved godt, det er lidt overblæst, fordi solen skinner fra en skyfri himmel udenfor i dag. Det man skal være opmærksom på her, det er, at ryger man ud i venstre side et godt stykke dernede af, så er der vand ude på den anden side. For det første er der vand ude på den anden side af krattet, men det krat, man ryger ind i, er nærmest uigennemtrængeligt. Der er folk, der er røget ud igennem. Der er ret stor chance for ikke at få sin disk igen, hvis man skulle være uheldig at ryge derud. Det er højst sandsynligt opshottet, det sker, hvis det endelig er. Men ja, krattet hele vejen hernede af til venstre er lidt træls at havne i. Ryger man ud på den anden side af hegnet herude i højre side, så er man ikke OB. Der er endda åbnet op i hjørnet heroppe, så man kan komme derud rimelig nemt. Og ned omkring kurven er der fjernet nogle led, sådan så at stort set hele 10 meter cirklen, der er man fri til at potte, uden at skulle potte hen over et hegn. Og sådan burde det også være i dag. Som man måske lige nøjagtigt kan fornemme på videoen, så er hegnet lige her foran mig. Og jeg er ikke så god til det der med, når jeg skal kaste langt, så jeg er ikke god til også at få lidt højde på. Det er selvfølgelig noget, jeg skal arbejde på, fordi det hænger sammen med, at jeg bruger armen til rigtig meget at trække i den, og så kommer jeg til at trække den nedad. Ja, det var et godt stykke dernede. Hul 9. Så er vi ude på engen. Og man kan se, at græsset lige er blevet slået, så det er jo dejligt. Hullet er 73 meter langt. Man kan lige ane kurven op i åbningen deroppe, lige til højre for den store bus, der er herovre. Det man skal være opmærksom på her, det er, at der løber en å, som løber lige her bag ved Tistedet. Og går om bagved og følger vejen op til venstre deroppe, og bag ved kurven også. Man vil øve det ikke ind og ligge inde i højre side derinde. Det kan godt være lidt, det er lidt tæt derinde, og det er også lidt blødt og lidt fugtigt. Det var lige bredt nok. Ja, alt for bredt. Tæt på. 100% på venstre håndspons.